går du og drømmer om en bønnehoodie, en bønne-t-shirt eller måske en bønneplakat, så kan det hele fås inde på katron.dk. Hej og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Hvis du ikke lavede her, kan du det som altid anbefale jer at gå ned og trykke subscribe og så klokken til, så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Og i dag er vi tilbage med noget mere Overlook Bay. Og jeg havde faktisk optaget noget af det her, fordi der er kommet en ny juleupdate, eller sådan en vinterupdate, tror jeg. Men desværre så skete der noget, så jeg ikke kunne bruge optagelsen alligevel, fordi jeg er rigtig øver over. Men sådan er det. En eller anden grund, så er jeg over 100.000 gems. Altså, jeg er star, men at jeg har over 100.000 gems, det må have været en fejl. Vi har også over 25.000 af dem her. Jeg tænker i hvert fald, nu når jeg er star inde hos Overlook Bay, så har jeg nok fået nogle fordele. At jeg har over 100.000 gems, det er måske lidt overkill, men de her 25.000 cookies, tror jeg, vi kan bruge til noget. Nå, men sidst, der optog jeg faktisk, at jeg brugte rimelig mange gems, så jeg var ret ked af det. Men nu har jeg fået en masse nye gems, så det går nok, at vi mistede de andre. Jeg overvejer lidt. Nej, jeg skal nok ikke tage min UFO. Jeg har en masse personal vehicles, fordi der er kommet sådan noget mystery box vehicle noget, hvor jeg var henne og sådan klikke en masse ting, eller åbne en masse bokse. Og jeg ved egentlig ikke, altså jeg tror ikke, jeg vil vise dem alle sammen frem, men jeg har lidt forskellige. Blandt andet det her skateboard, der er rimelig nice, og det var egentlig det. Jeg har den her kost fra Halloween-updaten. Den er egentlig meget fed. Men det vi skal, det er noget helt andet. Vi skal nemlig i den her retning, der er Overlook Station, hvor der er kommet en juleupdate. Og så vidt jeg har hørt, så skulle det vist være den største update, de nogensinde har lavet. Og sådan den mest spændende ting nogensinde. Jeg føler, de siger det hver gang. Men jeg tror på dem. Jeg tror på den. Så der er det The Conductor. Okay, så alle skal ombord på Juleekspressen. Jeg ved ikke, hvorfor jeg må tage min kost med ind i ind i toget. Okay, så vi tager til Nordpolen om 46 sekunder. Wow, hvor er det pænt, det her. Det er altså virkelig... Ja, vi skal lige have nogle cookies. Haps. Det er sørme lækkert. Ja. Jeg kan jo godt lide det her. Vi her inde her i toget, vi kører om 30 minutter. Nej, vent, 30 sekunder. Okay, vi kører i hvert fald nu. Så vi kan se udenfor, der kører vi. Vi kører til Nordpolen. Ej, hvor spændende. Sammen med Elias her. Og han har nissehue på. Vi skal altså også lige have noget juletøj på. Det tænker jeg. Vi har 10 sekunder til at finde noget juletøj. Nissehue? Går det an? Måske også en juletræk? Nej, det når vi simpelthen ikke. Jeg ved ikke, om der er noget at gemme det der. Jeg tog nissehue på. Men nu er vi simpelthen kommet til juletown eller sådan noget. Man får ting her hver dag i kalenderen. Okay, ja tak. Kan jeg åbne den tredje? Er det ikke den tredje endnu? Okay. Nå. der er et jul. Det er spændende det her. Nå, men nu er vi kommet til juletown, og vi har en nishue på. Det er lidt som om det er den her alder på. Det er nok den, der er nemmest at finde. Okay, vi kan spænde der jul, tror jeg. Lad os se, hvad vi får. Altså, nu har jeg rimelig mange af de her gems. Jeg ved ikke, hvor mange det er, og hvad man kan bruge det til. Men jeg har mange af dem. vi fik 250 mere. Så jeg skal finde ud af, hvad vi kan bruge dem her til. Eller de her cookies. Hvad kan vi bruge dem til? Souvenir shop. Der må være nogle pets. Vi kan få. Reindeer racing. Det åbner snart, så det er faktisk ikke engang ude endnu. Okay, der kommer mere. Santa's workshop. Og vi kan komme ud og skøjte. Hvor spændende. Skal vi lige ind i Santa's workshop og se, hvad der foregår inden hos herr julemand? Santa's bakery. 0 point. Kan man lave ting herinde? Kan jeg blive ansat herinde? Job available, selvfølgelig. Okay, så jeg skal fylde cookies ud. Hvis jeg tager en cookie, så skal vi have glasur på, tror jeg. Det er mælk. Det er cookies og mælk. Og så skal vi have det her drys på. Okay, det er virkelig ikke pænt, der. Sådan der, et juletræ med... det er nok det bedste. Så hvad skal vi så? Vi skal have den ind i ovnen. Vent, jeg skal lave sådan en der. Nej, jeg laver den forkert jo. Hvad sker der, hvis jeg afleverer en, der er forkert? Det kan jeg ikke. Okay, kan jeg få en ny en? Vi skal bruge sådan en der... Er det en julenissemand? Det er en nissemand. Nissemand? Okay, lad os bare lægge den her. Vi skal bruge en nissemand. Nej, det kan vi stadig ikke. Oh my god. Jeg kan altså simpelthen ikke komme af med den her. Okay. Hun bliver mega sur, fordi jeg lavede den forkert. Den her gang, der skal vi bruge en nissemand.
Og vi skal bruge en blå glasur. Og vi skal bruge en rød topping. Og så tror jeg, at den skal have et stykke tid ind i ovnen. Okay, sådan der. Sådan der. Nu bliver den klar lige om lidt. Lækkert. Værsgo. Se, det kunne vi finde ud af at gøre rigtigt. Okay, jeg tænker, vi skal lave en mere. Vi skal lave en julestak med... Det skal være med blå glasur. Så skal vi have rød topping på. Lige præcis. Så skal den bare lige have lidt tid ind i ovnen. Det er perfekt, det her. Det er så perfekt. Bedste småkage cookie baker in the world. Vi har 2 minutter tilbage til det her. Kan vi ikke quitte, hvis vi ikke gider det mere? Yes, jeg gider ikke arbejde her for evigt. Jeg fik 25 cookies. Okay, jeg synes, jeg har virkelig mange cookies. Er det meningen, at jeg skal have så mange cookies? Nå. Det var sjovt. Okay, så har vi prøvet det. Vi har 16 point herinde. Og så er der wrapping room. Der skal vi pakke pakkerne, går jeg ud fra. Hey, hvad kan jeg hos dig? Okay. Så jeg kan først det her om 4 minutter. Så jeg kan ikke bare gå ind og lave dem alle sammen. Det er også fint. Vi har også lige arbejdet, hvor vi gik tidligt. Og forstår godt, hun ikke vil ansætte os. Okay, hvad er der mere her i juletavn? Juletavn. Der må være et sted, hvor man kan få pits. Jeg kan næsten ikke forestille mig noget. Er det julemanden? Det er selveste... Nå, det er julemandens kone. Ej, det var dig. Ej, hvor akavet. Det var hende, jeg kom til at give den forkerte cookie. Okay, jeg tror bare, det er der, de bor måske. Det ved jeg ikke. Det er i hvert fald der, hun holder til. Og hvad har vi heroppe? Der er snibboldskamp. Jeg forstår ikke helt det der snibboldskamp. Og hvor man kan købe et premium plot, så man har husen i julebyen. Det er faktisk meget sjovt. Men det tænker jeg ikke, vi skal. Nope. Det skal vi helt sikkert ikke. Time left. Nå, jeg arbejder stadig. Derhen kan vi heller ikke komme. Hvad sker der nu? 1 sekund tilbage. Okay, den timer er bare færdig. Okay. Og vi fik lige en... Hvad er der herinde? Jeg ringer på. Hvad sker der så? Det er et julenissemand. Eller sådan en elf. Vil du synge? Vi ringer på, så vi kan synge. Okay. Jeg får en cookie. Der var rigtig høj musik. Jeg var åbenbart hen og synge. Og jeg fik en cookie. Det var meget spændende. Det tror jeg ikke, vi gider igen. Ikke når vi allerede er så rige på cookies. Elf Go Zoom åbner om over en dag. Souvenirshoppen er der. North Pole Station. Reindeer Racing er heller ikke åbnet endnu. Hvad er der derovre? Polarposten. Kan vi gå herind? Nej. Kan vi gå herhen? Okay, vi kan sende brev til vores venner. Okay, jeg tænker, vi sender et brev til... Søde, smukke Nelly. Vent, hvad? Søde, smukke Nelly. Jeg giver dig hermed en ulv. Det koster 25... Ja. God jul. Vi skal sende pets til vores venner. Okay, hvem er vi mere? Birkejust. Prøv at høre her. Du skal også have en god jul. Jeg synes, du skal have en mus. Det er så hyggeligt der. Jeg kan godt lide at sende breve til mine venner. Eller, ja. Hvem skal mere have en gave? Vi tager en random. Så du får en gave. Sofia Unicorn, hun skal selvfølgelig også have en julegave. Det er blandt hun. God jul. Sådan der. Det er hyggeligt. Det kan jeg godt lide. Okay, og hvad? Okay, vi har ikke fået noget... Hvorfor er der ikke nogen, der har sendt mig en julegave? Okay, der er en souvenirshop, vi stadig ikke har været inde i. Jeg ved ikke, om det er der, man får pets. Jeg ved ikke, om man kan få pets. Jeg skal undersøge det. Men, der er pets. Der er jo masser af pets. Og vehicles. Og vi har masser af penge. Det er jo fantastisk, det her. Det er meget bedre end Halloween, hvor vi ikke havde nogen penge. jeg fik en slæde. Yay. Jeg elsker seriøst. Nej, men det er faktisk ikke nogen af dem her. Den her ligner virkelig meget den der ule, der kommer i at dumpe. Jeg var lige sådan, men det er jo den der. Nej, men det er det jo overhovedet ikke. Og en frossen unicorn. Jeg synes næsten... En legendary, en gingerbread man. Okay, vi kan få godlies og legendaries i dem her. Så vi skal selvfølgelig have nogle af dem her. Jeg kan godt lide det der med, at de begyndte at gøre sådan, så man ikke først skal købe en ticket, og så få en kugle. Men nu kan man sådan... Ja. nu er det anderledes i hvert fald. Jeg tænker, Elias baby, kunne du godt tænke dig en julekugle? Nej, vent, han har sin egen. Vent, jeg kom til at kaste min. Okay, hvad får vi? Ej, vi skal lige vente med at trade. Jeg var ikke med på, at du havde din egen. Okay, han klikker også sin. Vi har fået sådan en squirrel-ting. Jeg ved ikke, hvad vi har fået. Men den ser ret sød ud.
Okay, det vi fik, det var den her. Det var faktisk en squirrel. Jeg tænkte, at jeg ville give Elias her en julegave. Han skulle nemlig i år, der skal han have en julekugle. Eller han skal have en petpot, som er en holiday petpot. Og så skal jeg lige se, hvad det her. Åh, det er sådan nogle ekstra gode juleaccessory ting. Ja, det er en fin trade. Åh, han skal mindst sætte en ting ind. Ja, okay. En hund, det tænker jeg okay. Jeg tænker, det er værd, Elias. Ellers så må du takke nej. Men vi skal prøve at trade ham sådan en her julekugle. Vi har begge to accepted. Bør der så ikke ske eller noget? Så! Vent. Okay, jeg ved ikke, om der skete noget der. Jeg tænker... Okay, vi mistede vores julekugle, tænker jeg. Så det er altid noget. Vi skal i hvert fald have nogle flere. Jeg skal prøve at se, om jeg kan få et legendary eller et godly pet. Vi stopper ikke, før vi får en legendary eller et godly pet. Kom så. Oh, han kaster også sin. Jeg tror, han har fået sin. Oh, vi har fået et unique pet. Oh, en julekat. Og den er faktisk fed. Den er sød. Hvad får du? Hvad får du? Jo, han får også en julekat. Jeg tror ikke, de er så meget værd. Okay, de er uncommon. Den anden, vi fik, den var rare. Okay, vi skal altså have noget, der er godt. Vi skal have noget mega godt. Jeg ved ikke, hvor man kan få de her heroppe. Jeg skal selvfølgelig have dem alle sammen. Eller, det kommer nok ikke til at ske, for mange af dem koster Robux. Og det synes jeg måske er lidt for dyrt. Men vi skal altså prøve at åbne nogle flere af dem her. En mere julekat. Okay, jeg tænker lige at tage en masse. Og så vender jeg tilbage, når jeg har købt en masse. Og så skal vi altså åbne de her julekugler. Indtil vi får en legendary eller en godly. I det mindste. I det mindste indtil. For vi kan købe rigtig mange for over 20.000. Okay, nu har jeg i hvert fald 7 stykker eller sådan noget. Vi har en masse. Jeg tænker bare, at vi tager en efter en. Hov, har vi 7 nu? Jeg ved ikke, hvor mange vi har. Lad os bare kaste den. Sådan der. Kan vi egentlig kaste flere gange? Jeg kan godt lide at kaste flere gange. Det er så spændende. Vi kaster 2 gange. Så her, der kommer den ene. Det er en julekat. Hvad bliver du? Please noget andet. Jeg gider ikke have flere julekat. En julehund. nej tak. Okay, vi gør sådan her. Kaster 4 i gangen. Så må der altså komme et eller andet, som er godt. Så det første, vi får, det er en julehund. Og så får vi... En and, og en julekat, og en hest, eller donkey, et eller andet. Hvad var du? Det kan vi simpelthen se herinde på bordet. Okay, så indtil videre har vi kun fået virkelig dårlige ting. Det var da noget værd noget, jeg ellers købte mange af dem her. Men så fortsætter vi da bare. Vi skal have flere af dem her. Vi skal have noget godt. Altså, vi kan ikke stoppe på ikke at få noget godt. Vi skal have noget godt. Vi skal selvfølgelig have noget godt. For nu fik jeg alle Halloween-petsene, og de var altså fede. Nu skal vi have en masse af dem her. Okay, hvis vi køber en mere, så vil jeg altså ned og bruge over halvdelen af de cookies, vi har fået. Og de skal altså også holde lidt længere end bare første dag, vi er herinde. Så nu har vi 10. Jeg tænker, vi prøver at åbne sådan 2 af gangen, fordi det synes jeg er spændende. Lad os se. Har vi åbnet 2 af gangen? Det kan godt være, at vi kun kastede 1 af gangen. Okay. Vi fik... Hvad er du? Og det er da cute. Okay, hvad er du? Et eller andet virkelig dårligt. Jeg vil gerne have noget, der ikke er dårligt. Altså, hvad er det, du ikke forstår? De er så altså lidt underlige, de her. Lad os kaste nogle stykker. Sådan der. Okay, nu har vi kastet 3 af gangen. Så, hvad for en klikker først? Det gør den der, og den der, og den der. Den er fed, den der. En due, tror jeg. Og så en hamster og en julehund. Og der kom en lyd, så jeg ved ikke, om vi fik noget godt. Vi fik ikke noget godt. Men vi klarede en open af ultra rare. Nå, okay, det er den der vi har fået. Men den står her bare ikke, så det er lidt underligt. Okay, lad os se hvad vi har fået. Vi fik en due. Okay, det er en... Nå, det er en due. Vi fik en due. Novensel. Okay, den kan jeg godt lide. Så indtil videre har vi fået noget forholdsvis godt. Ah, vi har faktisk fået nogle meget dårlige ting, og så nogle få gode ting. Så jeg tænker lige, vi åbner 2 mere. Vi skal åbne dem alle sammen. Men vi åbner lige 2 mere gange. Det gav os halv at åbne flere gange. Nej. Okay, vil du trade? Jamen, det vil jeg da rigtig gerne. Du kan få en hamster. Og du kan få en... trade ended. Wow, du er declined. Hold da op, jeg havde lige planer om at give en masse ting gratis. Men han har en snemand. Kan man også få en snemand? Åh, oh my god, de er meget mere heldige, end jeg er, de her. Lad os lige åbne 3 mere, så. Så har vi 1 tilbage. Kom nu. Nu får vi noget godt. Nu åbner der 3 af gangen.
Nej, vi får kun det dårligste jo. Hvorfor får vi ikke noget, der er godt? Vi får slet ikke noget, der er godt. Jeg kan godt mærke, at vi skal have nogle flere. Jeg havde sagt, at vi skulle have en legendary. Vi får slet ikke noget, der er godt. Hvad sker der for det her? Jeg har næsten brugt altså sådan over min halvdel af min penge, eller cookies, jeg havde fået. Jeg har overhovedet ikke fået noget, der er godt. Så det ender sikkert med, at jeg selv skal løbe rundt og spare dem her op. Åh, gud. Okay. Vi skal selvfølgelig bare have en masse af dem her. Det skal vi da. Prøv at se. Nu kaster vi lige dem her. Bum, bum. Så kommer der noget godt. Ej, jeg kom til at kaste 4 gange. Okay, vi fik en dove, og ellers så fik vi bare... What? Hvad sker der for, at vi kun får de dårlige ting? What? Det er mærkeligt, det her. Hold da op. Prøv at se, vi kunne have købt den her, men det kan vi så ikke længere, fordi vi har brugt alle pengene på det. Okay, lad os kaste den her. Jeg tænker ikke, det giver held at kaste 4 gange. Det er lidt som om... Vi får noget nyt. Men hvad? Det var også bare den der. What? Lad mig lige se, har jeg overset noget? Er der noget, vi har fået, som er godt? Nej. Nej, vi har stadig ikke fået noget, der er godt. Okay, vi fortsætter da bare i overvis. Det skal da slet ikke være det. Det der med at spare, det er jeg ikke særlig god til, så snart at jeg er uheldig. Altså, når det går rigtig godt, og jeg får legendaries og sådan noget, så er det meget nemt. Lad os lige åbne 2 samtidig. Den ene, vi får her, det vi har fået før. Du er ny. En bjørn, tror jeg, det er. Den er godly! Vi fik en godly teddybær, tror jeg. Ej, den er cute. Prøv at se, hvor sød den er. Hvordan reagerer folk på, at jeg fik en godly? Der er en, der vil trade med mig. Okay. Jeg har en teddybær, du har en Santa Scooter. Jeg har altså lyst til lige at købe lidt flere. Har jeg egentlig flere? Jeg har 2 mere. Så vi skal ikke købe flere, men vi skal lige kaste det sidste. Fordi nu har vi godt held. Er det min bold? Jeg tror, det her er min bold. Nej, det er jo ikke det, vi skal have, vel? Okay, lad os kaste den her også. Det er den sidste. Det er den sidste for i dag. Den aller sidste, vi kaster her for i dag. Og det var ikke den sidste. Det var ikke den aller sidste. Ja. Så kaster vi altså også lige den her. Det skal da slet ikke være det. Og måske også lige den her. Hvad får vi? En julehund. Nej, det var altså heller ikke den sidste. Kom nu. Ej, jeg kan altså ikke lide det at spille nogle gange. Hvorfor er det sådan? Jeg har bare virkelig lyst til at få flere af de gode. Det er så virkelig ikke særlig godt, det her. Kom nu. Ja, tak. Nej, det er et hamster. Nej, tak. No. Jeg er rigtig glad for den her, men jeg er bare nysgerrig på, hvad de andre er. Never mind. Jeg har ændret mening. Vi bruger dem alle sammen. Jeg kan lige til at kaste en mere. Jeg ved godt, jeg sagde, at jeg ikke vil bruge dem alle sammen. Men nu har jeg besluttet mig for, det er lige præcis, hvad vi skal. Vi skal selvfølgelig bruge dem alle sammen. Der er ingen tvivl længere. Se, nu får vi alt det gode. Vi får godlies, og lige lidt legendaries, og lige lidt mere godt. Hvad får vi? En duo. Vi har kun prøvet at få den ultra rare, eller hvad? Det er lidt som om, altså, der er mange ultra rares, men vi har kun fået den. Okay, kom nu. Nej. Lige en mere. Og lige en mere. De sidste 2. Kom nu. Det bliver sikkert også bare de der dårlige der. Altså, jeg ved det bare. Jeg har bare ikke fået noget godt. Ja, en julehund og en julekat. Yes. Se. Nu har vi åbnet for 25.000 cookies. Vi har fået 3 gås. Vi har fået 1, 2, 3 af de her chipmunks. Så vi har fået 3 hamster. Vi har fået 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... 10, 11, Santa Puppies, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, julekatte, og 2 donkeys, og 4 af de her squirrels, altså æren, og så har vi fået 3 duer, og vi har fået en teddy, en sød lille teddy, som jeg er glad for. De andre er også fine, men dem kommer vi nok til at trade væk på et tidspunkt. Men det har i hvert fald været mega hyggeligt at åbne dem her. Jeg kan godt se, hvorfor vi har fået de der, fordi der er rigtig stor chance for at få dem.
meget større end i Adopt Me, tror jeg. Der er der også stor chance for de andre. Men i det her er der rigtig, rigtig stor chance for at få Come In og Uncome In. Så det giver god mening, at vi kun fik en af dem her. Og det er sådan, det skal være. Men jeg føler mig lidt snydt. Det vil jeg nok indrømme. Men det er altså okay. Det er helt okay. Hvis I har nyt at se med på den her video, hvor jeg bare har brugt en masse cookies, og bare har udforsket helt vildt meget, så vil jeg selvfølgelig gerne smide et like. Og ja. Så må jeg ellers bare have det rigtig, rigtig godt. Til næste gang, vi ses. Hej hej!